og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke
sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten.